Vi skal lave ghee. Vi skal bruge 500 gram økologisk smør, usaltet. Hej, som I kan se, jeg er i gang med at lave ghee. Og ghee skal koges meget, meget langsomt. Og det er simpelthen usaltet smør. Jeg har kommet i gryde her på det laveste temperatur, som det kan lade sig gøre. Det skal koge cirka en time sådan der. Og undervejs skal man lige fjerne det skum på toppen. Det er alt det mælkefedt, der kommer på toppen. Og der må helst ikke brænde i bunden. Så tag en ske på et tidspunkt, når det hele er blandet med skum, og så tag det væk. Nu har jeg i gang med at fjerne skum fra mælk. Så man skal simpelthen være meget varsom med det her. Så bliver man ved indtil hele det skum er væk. Sådan. Du kan se her, at det her er væk. Og man skal ikke røre inden eller noget som helst. Bare lidt koge. Og så indimellem komme tilbage og så fjerne det her skum. Og nu skal den bare have ro. I kan se nede under her, hvis man fjerner det lidt forsigtigt til side, så er den ved at blive klar. Men der er lang tid nu. Men der går cirka 20 minutter, den har været på. Men jeg tror, at den skal have i hvert fald en halv time mere. Så vi kommer tilbage. Og de her lyde skal simpelthen stoppe. Til sidst bliver den helt stille. Og så er der ren smør, kan man sige. Ghee. Men bliv ved med at fjerne det her overflødsskum. Sådan der. I kan se det i bunden også nu. Prøv lige at se, hvor meget skum der er kommet ud af det her. Det er stadig i gang, og ja, så jeg skal lige koge lidt mere, indtil alt skummet simpelthen nærmest forsvinder. Og så siger vi det i det andet gryde, som jeg sagde tidligere, men den kommer jeg tilbage til. Nu er vi kommet til det punkt, hvor man kan se, at skummen er meget tynd nu, og det, i bunden er det sådan meget mere klar. Og så derfor bruger vi en helt ny gryde, ren gryde, tørt, ikke uden vand. Og så sætter vi det på, og så sier vi det her ned i. Så nu kan I se, at det er meget, meget varmt. Pas på med hænderne, og så se det over i det andet gryde. Så nu er det helt klar gul vand, eller gul ghee, vil jeg kalde det. Se, sådan skal være bunden være. Det må ikke være brændt. Det er helt ren bunden der. Okay. Og nu har vi sat den her over igen og koge op igen, og så er det slut. Og så har jeg steriliseret en ren flaske her med varmt vand, og så bagefter lagt det i ovnen. Knap 5 minutter for at alt vandet damper ud. Og den skal jeg så bagefter bruge til lidt ghee. Og ghee kan opbevares i køleskabet, eller i rumtemperatur, cirka 2 til 3 måneder. Man tager bare ren ski hver gang, når man skal tage noget op. Jeg kommer tilbage, når vi skal hælde på pladsen. Tak. Nu er det cirka gået en time, og nu kan I se, at skummen er ved at forsvinde, og det nye gryde har lagt noget bundfald. Nu slukker jeg på varmen, og så lader det køle ned. Sådan cirka 40
165 grader. Og så bagefter så hælder vi det på glas. Men man må ikke hælde det meget varmt, fordi de kan også risikere, at glasset springer. Jeg har mit glas parat her, og så er det nu. Nu er det give klar. Helt klar væske, som man kan se. Og nu kan den bare slappe af. Ja, det er færdigt. Sådan laver man ghee. Jeg håber, du kan lide den her video, og hvis du kan lide det, så giv den en thumbs up. Og ja, have en god søndag. Hej.